startede det sådan, at de får kost, logi og undervisning frem til de bliver student. Hvordan skal jeg takke dem? Det er min lykkeligste dag. Begynder det alvorligt. Et sagsråd Kolin skrev, at de har anvendt meget tid på at digte. Det er slut med det nu. Fantasien er en meget, meget farlig kraft. Og hvorfor det? Fordi fantasien er i slægt med vanviddet, herr Andersen. Jeg vil have det tilbage, som de har stjålet. Christian. Hvis de slår mig, så rapporterer jeg til kongen. Her har de deres prygelknappe, Andersen. Skriv et digt, der kan få mig til at græde. Så skal jeg slippe dem fri. Hvis ikke, så skal jeg sørge for, at de havner i hel.